Jeg hedder Claus Hansen, og jeg blev uddannet i 2003 som pædagog, og jeg har været ansat her i 2 år til august på opholdsstedet Pondus. De havde bagt? Eller? Det var den, de lavede der torsdag aften, ja. Så vil jeg sådan heller give mere tør. Og det var den smager rigtig godt. Ja. Den er rigtig god. De kom jo i tanke om, da vi så spiste, at jamen, det skulle være en kedelig aften. Så siger den ene lige til den anden, hvad vi havde til aftenskaffe. Så siger jeg, jamen, vi køber ikke alt det der kage der. Og så hvis I skal have noget kage, så må I jo gøre et eller andet ved det. Hvad kunne I forestille jer, I kunne gøre? Og så lige bundet på hinanden, så siger de, vi bager en kage. Okay, og det var det, jeg gerne ville hen til. Pondus, det er et lille familielignende opholdssted. Det vil sige, at det er så tæt på en familie, som det kan lade sig gøre i forhold til den institution. Værtsparret, de bor i et stuehus lige ved siden af, og er stort set tilgængelige døgnet rundt. Og det er et lille sted, pt. Er der 4 unge mennesker. Alle sammen drenge. Det der med, at det er mig, der siger godnat, og jeg får alt at vide. Ja, hvad der er sket, og de får læsset af. Ja, de får læsset af. Og så jeg ved, når jeg møder dem næste morgen, at så er jeg klædt på til at møde dem. Vi har jo ikke børn som sådan, der har været udsat for overgreb eller noget andet. De har været udsat for nogle svigt og nogle meget svage forældre, som ikke har kunne rumme og magte de her børn. De børn, vi nu får, de er jo fra 12 år op efter. Så der har de mange svigt i bagagen. Sådan et svigt, hvad gør det ved drenge? Jeg kan se på din opslagstavle, der har du nummer til politiet i Herning. Har du brug for det? Ja, det kan vi jo have. Men det er ikke i forhold til vold eller andet, men det kan være, hvis de vælger at vil rømme herfra. Og det er ud fra, at vi selvfølgelig en gang imellem, eller det gør vi jo jævnligt, stiller nogle krav til dem, som de ikke er vant til. Og når de bliver stillet, de er kommet op i teenagealderen, får stillet nogle krav, som de ikke ønsker at efterleve, så har de en forventning om, at de bare kan gå. Og en normal virkelighed, den er fyldt af rigtig mange krav og forventninger. Og når det bliver svært at leve op til, fordi man har været vant til meget frie tøjler, jamen så er en af måderne, det er jo bare at gå fra det hele. Det der med politi, det er slet ikke en stor del, selvom at vi har nogle teenager, som jo er blevet, det er små drenge i store kroppe. Hvad får man ud af det som pædagog at være sammen med sådan nogle drenge her? Jamen altså som pædagog, så kan det godt nogle gange være svært at få øje på, fordi at, det er ikke altid, at de ting, man sætter i gang, de kommer til verden her altså. Mange af de ting, som vi nu går og laver i det daglige, vil først være at se om når de kommer ud for sig selv i forhold til. Begynder de at tage ansvar for deres eget liv, begynder de at lede efter et arbejde og ville nogle ting med deres liv. Det er ikke altid, vi får det at se her. Så det kan godt være svært, men i det daglige er der jo mange små ting, som vi kan se. Den måde, de knytter sig til os på, den måde, de snakker om nogle ting, når de har været her et stykke tid omkring deres familie, omkring de problemer, de har været, og det ene og det andet. Så der vil også være nogle ting, som man ikke får set resultatet af, men der er også i det daglige små ting, som man hele tiden kan følge på. Og se, at de åbner sig op, at de bliver mere deltagende i deres eget liv og sådan nogle ting. Hvornår har du sidst haft sådan en rigtig aha-oplevelse? Jamen det har jeg lige for en halv time siden, fordi det er ikke så længe siden, vi har fået en ny dreng, og han har lige begyndt i skole i dag, og allerede her første skolelærer har han 2 kammerater med hjemme, og vi ser jo en dreng, hvor man bare kan sætte sig tilbage og nyde, at der er liv og udvikling og sådan nogle ting. Så det er ikke ret længe siden, kan man sige. Man kan så også sige, at det er så ikke din fortjeneste, fordi det må jo så være drengens fortjeneste. Det er blandt andet drengens fortjeneste, men noget af det er også vores fortjeneste. En stor del, fordi at vi er det, vi er. Vi har givet ham den ro og tryghed, og vi rummer ham så meget, at han kan være sammen med allerede på den første skoledag, har overskud og energi til at invitere kammerater med hjem, og det er vitterligt hans hjem. Og når vi kan gøre, at han i skolen spørger, vil du med mig hjem, jamen så er det også et cadeau til os, at vi skaber et hjem for ham, hvor han føler, at han kan tage kammerater med hjem. Han er ikke flov, han er glad, og han er afslappet med, at han er her, og har det godt med det. Kan du præcis sige, hvad det er på jeres sted, der gør, at den dreng
som sige, fungerer så godt allerede og så hurtigt? Jamen, noget af det vil jeg umiddelbart tilskrive den nærhed, der er. De er meget få voksne, vi er. Da han kom for 14 dage siden, var vi jo kun 3 voksne. Så det er meget få, der har været omkring ham. Og det gør, at han får den ro, han får den genkendelighed, han får det overskud. Han skal ikke bruge sin energi på at forholde sig til rigtig mange andre børn og deres problemer. Han skal ikke bruge sin energi på at forholde sig til mange andre voksne. Hvornår blev du skuffet sidste gang? Jamen, det er jo heller ikke så længe siden, fordi når man er på arbejde hele tiden, som man jo er, altså, og det er vi jo, selvom at vi lader som om, at det er en hverdag og det ene og det andet, men det er jo ikke andet den sidste år på vagt i forhold til. Og det er jo nok lidt, som jeg sagde til det tidligere, det der, når man bliver fanget i, at jeg har andre forventninger til deres alder og sådan nogle ting, når man synes, man har flyttet sig afsted hen, og så finder ud af, at der var vi ikke nået hen alligevel. Så det er jo ikke længere siden end i torsdags, hvor jeg havde en episode, hvor jeg egentlig havde en anden forventning om, at det her barn var noget længere i vores forhold, og så alligevel ikke var. Men det er det der med, at det kan være rigtig svært at behandle dem som 7-årige, når de nu er faktisk 15 år. Og ser store ud. Ja, så kan det være svært, og det er også rigtig svært for børn, og i særdeleshed, når de er flere sammen, og acceptere, at der er nogle ting her, som jeg ikke håndterer på den rigtige måde. Det er ikke altid nemmere at være mand ud fra, at de har manglet den her faderfigur, de fleste af dem, og ikke været vant til. Så det kan godt være svært lige pludselig, og det skal ikke være deres svar på nogen som helst måde, men jeg er et mandligt modspil til dem, som de ikke har haft i deres liv, og som de selvfølgelig har brug for, at kunne spejle sig i og udvikle sig i, og sådan nogle ting. Så det er nogle andre opgaver, som jeg får, og andre forventninger, og andre konflikter, som jeg får med drengene, end kvinderne får. Det er der ingen tvivl om. Har du nogensinde en pædagog givet op over for et barn? Nej, ikke sådan. Det tænker jeg ikke sådan på længere sigt. Der kan godt være nogle af de der mindre projekter, man har tænkt, nu vil man gerne derhen, og så kan man blive nødt til at finde ud af, at det er ikke tiden til, at det kan lade sig gøre nu. Fordi at der sker så mange ting i deres liv. Men jeg tænker mere sådan, måske mere brutalt. Har du nogensinde opgivet et barn? Nej, det føler jeg ikke. Ikke sådan, at jeg har tænkt, at det her barn, det kan jeg ikke mere. Eller det vil jeg ikke kunne give mere. Ikke på den måde.